Dagens skitips præsenteres af Gumpel. Det er vigtigt, når man skal vælge skitøj, at det er funktionelt. Lige hvordan det er med prisen, det er selvfølgelig afgørende for, hvad man vil købe. Men det vigtigste, det er, at det kan ånde, og det er vandtæt. Hvis man ikke lige har så mange penge, man vil bruge på det, så har man jakker ligesom den her fra O'Neill. Der er åndbarheden kommer til sin ret ved, at man har en lynlås, som man kan åbne op og ned i, som man nu gerne vil, hvis man har det for varmt. Man vil hellere have noget, der er lidt dyrere, og et eller andet, som selvfølgelig er mere effektivt. Så har vi den her jakke fra Kyst til 6.000, og det er så noget af toppen af det, man kan få. Men man så har en helt anden form for skidte, hvor man er endnu mere aktiv, så har man det, der hedder skaljakker, og det udmærker sig ved, at de er fantastisk åndbare og vandtætte selvfølgelig også, men de har den store, man kan sige det lille minus, at det kan være koldt at køre med, men hvis man er meget aktiv, er det fantastisk. For skibukser gælder selvfølgelig det samme. Der findes både skalbukser, men de er også kun til den meget, meget aktive løber. Ellers er der de vatterede, og det er klart det varmeste. Og det findes både med seler og uden seler. Der er ikke noget, der er bedre end det andet. I dag findes der sådan nogle stropper her, så man kan køre dem helt tæt ind til kroppen. Pigerne skal også ud og stå på ski, og til dem er der selvfølgelig den samme type skitøj som til mændene. Dog kan man sige, at der findes jo en type tøj, som er lidt anderledes. Det er selvfølgelig det her, der er mere feminin, som også bruges meget ved siden af skiløbet. Men herrene må vi jo heller ikke glemme. Der findes jo de herrer, der vil give den lidt ekstra gas. Og der findes her jakke fra Bugner, verdens mest eksklusive skimærke. Og det er en jakke til kun 12.000, så værsgo, så er der serveret. Dagens skitips blev præsenteret af Gumpel. Besøg Gumpel & Co. i Rungsted Havn og se vores store udvalg af ski og snowboards, samt det bedste inden for beklædning og udstyr. Vi ses hos Gumpel & Co.